Velkommen til Table TV. I dag er det Langes fødselsdag. Vi skal til Langeland. Men Lange er fucking ikke dukket op. Den hund! Hvad fanden laver han? Det skulle da ikke være, han laver. Jeg tror godt, jeg ved, hvor han er. Hvor tænker du? Jeg tænker, at vi skal den her vej. Så lad os se, om han virkelig er herinde. Og jeg garanterer dig, at han er derinde. Han er blevet sådan en stor stjerne efterhånden. Han kan ikke engang dukke op til sin egen pus. Så jeg skal lige tjekke. Plejer med herinde, der er hans tøj, står her også. Og sådan noget, siger nu. Jo, det tror jeg altså, han bor her. Det ved jeg på. Lange! Ja! Lange! Ja, hallo, vi skal til Langeland. Bussen kører. Den er kørt nærmest. Jeg har også tøj på, jeg skal bare lige pakke mine ting. Ja, det kan jeg se. Hele din garderobe ligger her foran. Kom nu med, mand. Så vi går, jeg pakker lige. Vi skal over til dit land og fejre det. Jeg har det rigtig dårligt, Emil. Okay. Lad os bare komme afsted. Så er der skiftet. Hvad sker der? Det er godt. Ej, Linda, så er der buschauffør prank. Jeg tænkte, hvad fuck foregår der? Fuck, jeg skal have sådan en tis. Vi er på Langelands Festival, og jeg har fødselsdag. Det er en kæmpe dag. Jeg har tænkt lidt over noget på det sidste, og det er det her med. Jeg kunne egentlig godt tænke mig lige at få rådet trådene ud med Emil. Fordi jeg tror, at alle synes efterhånden, det er ret fedt, at jeg er med. Også inde på scenen. Så altså, jeg tænker bare, du ved... Hvis vi lige kan finde... han kommer der. Okay, så lader vi ham lige pisse af. Men det, jeg tænker bare, måske hvis jeg lige kunne få lov til at snakke med ham, og lige være sådan... Er det ikke meget fedt, jeg er med-agtig? Hvor jeg er også fucking god venner med ham, jeg går bare derind. Det er ligegyldigt. Emil! To sekunder. Emil, jeg tager lige den her. Det er bare, jeg har tænkt, du ved, er det ikke meget fedt, det her med, at jeg ligesom er inde på scenen nu? Altså, okay, udover at du så kommer brasende helt vildt og sådan noget, men prøv at... Det var, jeg kan ikke lide... Prøv at lange fra, det var måske også lidt overdrevet, det der med, at jeg skulle sidde i jakkesæt og med guld på, og du ved, det skulle være sådan et, du ved, indtil inspektøren kan... Det var lidt, altså, i forhold til, hvor meget jeg giver til det her... Du ved jo godt, jeg skal også statuere et eksempel, du ved, også over for Rune og Andreas, du ved, på, at det er os, der har den og sådan noget, det er nu, ikke? Men altså... Er det ikke okay, at... Jo, ved du, at du kommer bare op. Kom op på scenen, så... Så kan jeg tænke, om du kunne sutte min pik. Hvad? Altså, sutte min pik. Altså nu, eller hvad? Ja, bare sutte. Det kan du godt lige sutte min pik, Lange. Ja, okay. Den gave. Det første gave? Ja. Bare stille roligt. Bare sutte den. Ja, sådan der. Bare sutte min pik. Det er dejligt. Tak. Sådan. Det er virkelig godt. Tak. Fuck. Mikrofonen var slukket, ikke? Godt. Det skal vi aldrig snakke om igen. Nå, ny dag, ny fadel. Vi er på Langelands Festival. Benjamin, du har selv... Du skal ikke sige, at jeg er tyk, Emil. Jeg har set det der sindssyge... Jeg har ikke sagt det. Jack Styles og vloggen og alle mulige syge ting. Altså, hvad er det, de 38 subscribers har stillet dig til hovedet? Du er blevet en, og du har fødselsdag i dag, og du ved, jeg vil jo ikke sige det her på din fødselsdag, hvis ikke at det var rigtigt. Altså, jeg har kæmpet med det her, ikke? Jeg kunne godt græde nu, faktisk. Emil, vi er på Langeland. Det var Emil, der sagde, du var tyk. Men Emil Hav, Emil synes, du er fed. Altså, og jeg kan jo ikke battle mod det. Far, det var dig, der sagde det. Jeg sagde, jeg var blevet tynd. Nej, jeg sagde, dit jakkesæt var stort, og så sagde du, det var Benjamin Hauer, han var tyk. Det er det, jeg hører. Satan. Og jeg kæmper med det. Mig og Emil Lange, vi har sgu også beefen nu. Så jeg tager en for holdet, så jeg bunder mod dig. Hvis jeg vinder, så skal I sige, jeg er tynd. Ja. Er I klar? Ja. 3, 2, 1, kør! Okay. Det ved jeg ikke. Jeg vil sige igen, du ryger dig meget ud af dit ansigt. Så jeg bliver nødt til at give den til Benjamin. Hvad er det så, hvad er jeg så? Jo, altså...
Skal vi sige det kor? Du vil bare gerne kalde ham. Okay. Skal vi sige det? Skal vi sige det kor? Benjamin Hav. Hav, du er tynd. Du er tynd. Tak. Velkommen til Tabu TV. Det her, det er The Benjamin Hav Experience. Benjamin, hvad er det for noget, det her? Det hedder prickly heat. Det er noget, indiske fiskere bruger for at holde sig tørre, når de er meget i vandet. Så ned på nosserne, helt om til stjernen. Og det er ligesom tigerbalsam, så man er lige sådan, her. Men det er kun 10 minutter. Så godt med den. Og så er det simpelthen ned, og så har vi Ralle Malone på. Nu siger du Ralle Malone. Jeg siger, okay. Nej, jeg hedder Rende D. Jeg smører lige Emils testikler. Det glæder vi os til. Manden med profetrusten. Han er bindig gal. Men når han går rundt og tror, han er Jesus. Helle, pino, ryger, smøger. Helle, pino, ryger, smøger. Helle, pino, ryger, smøger. Helle, pino, ryger, smøger. Sender dig et billede af min pik igen. Spørg, om du ikke er hjem. Dejlig show. Og tillykke med fødselsdagen. Tak. Det var altså selveste Puber, der lige sagde tillykke med fødselsdagen. Ja, jeg ved det. Det er fucking... Det var så Langeland. Vi kan se, at der er 85%, der ikke er subscribet, så husk lige at subscribe. Og du kan se Aalborg-afsnittet.